Velkommen til. Mit navn er Andreas Kahle. Jeg træner i Dansk Golf Akademi. I dag der skal vi kigge på Lee Westwood fra Europa. Og vi skal primært kigge på, hvorfor Lee Westwood han er så stabil med sin hjerneslag, som han er. Efter min mening, der er en af hovedårsagerne. Det er hans evne til at, kan man sige, bevare den samme afstand til jorden gennem hele svinget, som han gør. Det er noget, jeg ser de fleste klubgolfer har meget, meget svært ved. Jeg har tegnet en rød streg, har jeg tegnet lige her, som skulle definere sådan cirka midten af hans ryg. Hvis vi kigger på den, så vil vi opleve, når Westwood han svinger tilbage, så har han ikke flyttet så meget, hverken kan man sige, væk fra jorden eller tættere på jorden. Måden, han har gjort det på, er lidt unik. Han har faktisk gjort det ved, hvis du vi tegner en streg på hans bagerste ben her, så vil vi opleve, at hans højre ben det begynder stille og roligt at rette ud, når han svinger tilbage. Udover det, så begynder hele hans faktisk højre side af hans overkrop også at rette ud, når han svinger tilbage. Samtidig med, at han gør det, så begynder hans venstre side at bukke en lille bit smule sammen. Det vil sige, at hans venstre ben der bøjet lidt mere, end det gjorde, da det startede. Og hele hans venstre side har bøjet sammen også mere, end da han startede. Det kan godt være sådan. Lidt svært at se fra den her vinkel her. Så jeg har taget en anden vinkel også, som er taget fra sådan en 45-graders vinkel. Hvor jeg tror, det er tydeligere at se, hvordan hans, skal vi sige, hans venstre skulder, den bevæger sig nedad, hvordan hans venstre knæ, det bøjer fremad, og hvordan hans højre side strækker ud, både hans ben, men også hans overkrop. Så vi kan se her, hvordan hele venstre siden bøjer sammen, bøjer sammen, bøjer sammen, og hvordan højre siden den strækker ud mere og mere og mere. Det synes jeg er noget, der kendetegner de dygtigste spillere i verden, det er deres afstand til at bevare jorden gennem hele svinget. Jeg synes også, det kendetegner nogle af de klubgolfere, som har sværest ved at ramme, kan man sige, jorden stabilt eller ramme bolden stabilt. Det er deres forreste skulder, i stedet for at den flytter sig, kan man sige, nedad, når de svinger tilbage, så flytter den sig faktisk opad. Det vil jeg i hvert fald holde øje med, når jeg sidder og ser Ryder Cup. Det tror jeg vil være tydeligt at lægge mærke til, specielt på hans sving, men generelt faktisk på alle svingene. God fornøjelse med det. Hej. Med et KT Golf abonnement hos Dansk Golf Akademi abonnerer du på holdtræning. Professionel og målrettet træning til en fast lav pris. Priser fra 99 kr. Per måned. Tematræning er en times varighed. Vi tilbyder hver uge på alle vores lokationer et bredt udvalg af træningshold, som dækker over hele spillet. Du vælger selv, hvilke hold du vil træne på, hvornår. Du tilmelder dig holdene igennem vores webshop golfoplevelser.dk, hvor du hele tiden kan se, hvilke hold der er i den næste periode.